Jeg synes, vi skal vente, så de også kan se, at det er op. Kommer. Skal vi vende os op igen? Vi mødte hinanden på en ferietur. Det var på stranden, hvor vi lå på lur. Kvinder overalt, så deres bryster var fri. Det burde være noget, som drenge kan lide. Men vi var ikke lykkelige, selvom der gik nøgne kvier forbi. Men vi lå jo side ved side. Det gjorde os liderlige. Og så blev det efter hver dag slut med strandens driveri. Dagligdagens savnespænding, og kvinder var så kedelige. Vores længsel blev for voldsom, men så fik vi en idé. Måneskort til form og fitness, så ved vi nok, hvad der vil ske. Ja, vi ved nok, hvad der vil ske. Kom med mig til mandeleg. Det er både godt for dig og mig. Ja, det lyder, når du pumper jern, og jeg kan hjælpe dig. 8 timers mandeleg. Sveden flyver ned ad mig. Og hvis du går med i sauna, så bliver det hit, det lover jeg. Vi er ikke alene eller noget for os selv. Tænk bare på Snehvide, hun havde intet held. Skøn 7 mænd i huset, der sov hun for sig selv. Trods dyne over hovedet, kunne hun alligevel. Hør dværgene knalde, hør dværgene knalde, wop i hinanden. Wop i hinanden, hvor lykken venter dig natten lang. Wop i hinanden, wop i hinanden, wop i hinanden, hvor lykken